Den bedste investeringen, du nogensinde vil gøre. Hvad er den mest værdifulde investering, du kan gøre? Aktier? Ejendom? Disse kan være gode, men de er ikke det vigtigste. Den bedste investering gennem livet er at investere i dig selv og din økonomiske uddanning. Mens markeder går op og ned, og penge kommer og går, vil kundskaben, du bygger, altid være med dig. Du kan ikke kontrollere økonomien, men du kan kontrollere læringen din. Lad os udforske, hvorfor det at investere i finansielle færdigheder er nøglen til et friere og sikrere liv. Økonomisk uddanning handler om at forstå, hvordan penge fungerer. Det inkluderer færdigheder som budgettering, sparing, investering og evnen til at skabe økonomisk vækst. Det handler ikke bare om at tjene penge, men om at bruge dem klogt og bygge op en stabil økonomisk tilværelse. Når du forstår penge, bliver du udstyret med kundskaben, du trænger for at gøre klokkevalg i enhver situation. Ejendommer som aktier og hus kan svinge i værdi. Du har ingen kontrol over uforudsigbare markedskræfter. Men økonomisk kundskab forbliver konstant, og den vokser med tiden. Når du lærer om personlig økonomi, skaffer du dig mere end bare kundskab. Du får en ressource, som giver dig styrken til at tilpasse dig, opdage muligheder og, om nødvendigt, bygge dig op igen efter tilbageslag. Tænk på det. Du kan ikke kontrollere økonomien eller markedssvingninger, men du kan altid tage ansvar for din egen læring. Når du investerer i at lære økonomiske færdigheder, giver du dig selv friheden til at tage bedre beslutninger. Du skaber et fundament, som vil tåle både gode og dårlige tider. Undgå dårlige valg. Økonomisk kundskab hjælper dig med at undgå fælder som overspending, dårlig gæld og ukloge investeringer. Se muligheder. Når du forstår, hvordan penge fungerer, ser du mulighederne, der andre ser risiko. Bygge modstandskraft. Du lærer at planlægge for usikkerhed, slik at du kan rejse dig raskt efter økonomiske udfordringer. Hvis du ser på vellykkede mennesker, har de én ting til fælles. De investerede i læring, før de investerede i aktier, ejendom eller startups. De læste bøger, deltog på seminarer og søgte mentorer. De prioriterede vækst som enkeltpersoner, før de fokuserede på investeringer. Dette er et stærkt eksempel på, hvordan kundskab er kilden til rigdom. At forstå penge fjerner frygt og usikkerhed. Når du ved, hvordan du administrerer økonomien din, føler du dig tryggere på fremtiden. Dette handler ikke bare om at tjene penge, men også om at have kontrol over, hvordan du bruger det og lader det arbejde for dig. Det handler om at blive rektor for dine egne beslutninger. Når du prioriterer selvudvikling, bygger du også bedre økonomiske færdigheder. Det at lære mere om penge har en positiv dominoeffekt. Det fører til bedre valg i hverdagen og en stærkere økonomisk fremtid. Selv de mindste trinene mod at lære noget nyt kan give store resultater på sigt. Vi lever i en tid, hvor mange ønsker raske løsninger og umiddelbar belønning. Men det er vigtigt at forstå, at ægte økonomisk vækst tager tid. Raske gevinster gennem usikre metoder kan føre til store tab. Langsigtig læring og forståelse giver varig velstand og sikkerhed. Økonomisk frihed betyder at have nok til at dække behovene dine og følge drømmene dine uden at konstant bekymre dig for penge. Dette er ikke muligt uden at du først bygger en stærk base af økonomisk kundskab. Læring er indgangsbilletten til den friheden. Scenario 1. En person, som satser blindt på aktiemarkedet uden at forstå risikoen. De mister mye under en børsnedgang og har ingen plan for at komme se op igen. Scenario 2. En selvuddannet investor, som har økonomisk kundskab, som fører til forsvarlige beslutninger. Selv efter et økonomisk tilbageslag har de ressourcer og kundskab til at tilpasse sig. Hvem vil du helst være? Rigdom er mere end penge på bankkontoen. Det handler også om indre ro, frihed fra økonomisk pres og muligheden til at skabe et meningsfyldt liv. Denne typen rigdom kan bare opnås gennem uddannelse og klok økonomisk planlægning. Hvis bøger som for eksempel Rich Dad Poor Dad eller The Barefoot Investor. Deltag på netseminarer eller praktiske økonomikurs. Find mentorer eller lærer af erfarne økonomiske eksperter. Små skridt i dag kan lede til store resultater i morgen. Det at bygge en grundlæggende forståelse af økonomi er en proces. Det sker ikke over natten.
Sæt af tid regelmæssigt til at forbedre kundskaben din. Vær tålmodig og vedvarende. Stol aldrig på rask rikoplæg eller gratis råd, som virker for godt til at være sandt. Begynd med grundlæggende færdigheder som budgettering, før du dykker ned i komplekse investeringskoncepter. Hold dig jordet og fokuser på at bygge op stabilitet først. I dag er ressourcerne uendelige. Det findes apper for budgettering, netsider med gratis guider og podcaster, der eksperter deler sin kundskab. Du trænger ikke dyre rådgivere for at begynde. Alt du trænger er en vilje til at lære og et engagement for vækst. Akkurat som sammensat rente virker for penge, fungerer små, jævnlige læringsøgter som en kraftig motor for økonomisk vækst. Selv 10 minutter om dagen kan gøre en enorm forskel over tid. Kundskapen du bygger må bruges. Sæt op et budget, undersøg fordele ved ulike sparekontorer, eller invester små summer med kursgevinster i tankene. Når du bruger det du lærer, bygger du selvtillid og færdigheder. Selvlæring kan føles overvældende, men begynd småt og fokusere på én ting om gangen. Mangler du disciplin? Sæt op konkrete mål og del læringsrejsen din med andre for at holde dig ansvarlig. Økonomisk frihed kommer ikke med én stor handling, men gennem flere små sejre. Fejr hvert steg. Det kan være alt fra at spare penge til at forstå markedsterminologi. Del hvad du lærer med de rundt dig, venner, familie eller kolleger. Når du inspirerer andre, styrker du også din egen kundskab og bidrager til en bedre informeret verden. Økonomisk kundskab fører til mere end penge. Den giver muligheder, reducerer stress og øger stabiliteten i al fremtidig økonomisk planlægning. Når du forstår penge, reducerer det frygt og lindrer økonomiske bekymringer. Dette nye perspektiv på livet giver bedre afgørelser og gør dig handlekraftig. Skil mellem forbrug og investering i både penge og tid. Tag for eksempel indholdsrig lærdom i stedet for tankeløs underholdning. Penge kan variere i værdi, men kundskab og færdigheder er en permanent ressource. At investere i dig selv gør, at du er bedre rustet i møde med fremtiden. Mange tror, at at investere i sig selv betyder at ignorere traditionelle investeringer. Det modsatte er sandt. God økonomisk kundskab hjælper dig med at gøre smartere valg med alle typer investeringer. Når du ved, at du besidder mængder af værdifuld kundskab, vokser også selvtilliden din. Dette hjælper dig både i hverdagsvalg og store beslutninger. Når du lærer, tjener du for hele livet. Historierne til succesrige personer viser os, at det starter med nysgerrighed og selvforbedring. Start i dag. Læs en bog, følg en lærerig konto eller sæt op et mål. Det er dette første sted, som gør hele forskellen. Da pengene kan forsvinde, giver kundskab tilbage for resten af livet. Husk, den bedste investering sker ikke på aktiemarkedet eller i en ejendomsaftale. Den sker i dig selv. Og det starter nu. Din økonomiske fremtid afhænger ikke af flaks, men af læring. Begynd rejsen i dag og giv livet dit en styrke, som varer evigt.